Hej og velkommen til programmet Fantastiske Mennesker. I dag har vi besøgt Janus Søndermark, verdens bedste kok. Det er mig. Jeg kan se, at du er begyndt på... Det var en af dine specialretter. Ja, der er sgu hemmelig en gradient, som I ikke må kigge på. Som I ikke må kigge på, ja. Simpelthen. Laver du lidt sjov nu, Janus, eller...? Det ved man ikke. Man ved aldrig med mig, det er det der. Så vi må gerne se ingredienserne. Ja. Jeg kunne forklare lidt, hvad jeg har gjort. Jeg har jo startet med at koge pastaen i omkring de 10-12 minutter. Vil du blive ved med at filme på mig, mens jeg snakker? Det kunne være fedt. Hvis du kommer med en gang her, så i det vi kalder oksekødssuppen. Kan du filme på mig og blive ved med det? Som jeg sagde tidligere, så er det top hemmeligt, det jeg har gang i her. Altså, kan det passe, det bare helt normal spaghetti og kødsovs? Nu synes jeg også, du graver lidt i steder, du ikke har lov til. Hvor længe har du stået med det der, for eksempel? Jo, jeg tror, jeg har haft det fremme i et par dage nu. Tror du, vi skal putte lidt af det her over igen? Tror du det? Det ved jeg ikke, det er din ret. Du improviserer måske lidt. Jeg lærer bare lidt min... Vil du sige, det dufter godt, i hvert fald? Vil du filme op på mig nu? Ja. Tak. Jeg følger bare lidt mine impulser, og så gør jeg det bare, og så er det bare sådan lidt... Så der er faktisk ikke nogen egentlig opskrift? Nu synes jeg også, du bunder det lidt ned til et idiotisk madlavning. Nå, men det er jo ikke for at fornærme det. Jeg er bare nysgerrig, ikke også? Og så filmer du ikke på mig igen. Jeg tror måske, det er bedst, vi stopper nu måske. Nu er maden ellers klar, så gider du måske heller ikke smage på min mad. Jo, jeg vil gerne smage på det, hvis okay, det er. Okay, det er meget sødt. Men Jens, vi havde lidt indtryk af, at folk derhjemme skulle have din opskrift. Det er sgu tophemmeligt. Alle vil have informationer. Ja, jeg tror, vi stopper her. Okay.